til ham. Sikkert. Ja. Ligesom når jeg spørger, har du låst? Så er der sådan noget. Har jeg låst? Ikke også, Benny? Ikke også? Ikke også? Velkommen til den 9. december. Jeg er Gexpen Juleshow sammen med Nuni. Du er Gexpen Juleshow. Sammen med Nuni. Ja, Nuni er derovre. Hvad er mig så? Ja, mig. Du er Nuni. Jeg har sgu ikke Nuni. Jeg har sgu ikke det lille svin der. Du er lidt svin, ikke? Ligesom gå på to ben et svin her. For det gør det. Ja. Vi befordrer fisken til en zombie apocalypse tag. Ja. Det er simpelthen, hvad vi vil gøre for at... Altså hvis der kommer en zombie apocalypse, hvad vi vil gøre, ikke? Og hvordan vi overlever. Og fisk mener jo, at fordi vi ikke har spillet DC, så har vi ingen forstand på zombie. Overhovedet. Nej. Så det første spørgsmål ud af 6, det er... Hvilke tre YouTubere vil du have på dit hold? Skal vi gå ud fra vi to, og så skal vi vælge tre? Ja, det ved jeg ikke. Så vil jeg gerne foreslå Brian. Så er det dobbelt så mange, ja. Så. Ja, men nu er vi bare også to, og så tre, ikke? Vi tager Brian soda, ikke? Fordi den kan bruges som skjold. Altså det fede er, at Brian han kan ikke løbe særlig stærkt. Og han kan ikke løbe særlig længe. Og der er masser af mad i Brian. Så hvis vi efterlader Brian, så hedder zombie eller hammer, der går nok lige. Vi bruger også soda, ikke? For så kan vi bruge dem som mur. Ja, og soda han kan heller ikke løbe en skid, lige så tyk. Så det er også bare... Ja. Så det var to, ikke? Og så skal vi have en, der er pro til at snyde skyde, så vi tager slå med. Du tager slå med. Chefkongen, hvad fanden hedder? Vlogchefen, ja. Var han ikke pissegod til CSS? Jo. Jo. Så tager vi med. Ham tager vi også med, han tager også nøgen. Vi kunne også tage Peter med, fordi at, han har jo jagttegnet det hele jo. Vi tager Peter med. Fuck han, han har en shotgun, så hvis der kommer en polka, så vil han faktisk have et våben, ikke? Så. Vi tager Peter, det er meget nemmere. Så Peter, ikke? Ja. Så Brian, Soda og Peter. Ja. Yes. Det er de tre YouTubere. De tre største mennesker, vi kender. Nå, spørgsmål nummer 2. Objektet til venstre for dig er dit eneste våben. Hvor fucked er du? Det ved jeg ikke. Jeg synes ikke, jeg er så fucked. Jeg skal da se. Nå, det var da tilfældet. Jeg stod sådan en... Så altså, jeg vil sige, men, nu er det jo kun luftgevær, ikke? Men altså... Jeg tror godt, de kan gøre rimelig nas alligevel, altså. Men jeg kan altså ikke slå ret hårdt. Lige. Ja, de er faktisk ret tunge, man kan godt slå dem op. Der er god vægt i, ikke? Og så kan man sige, ja. Vil du være sjovt af dit lille... Møj, det... Vil du være dit... Og så kan vi lige resten over. Giv det godt fuck af med det horn der, altså. Nu er det så til højre, men det tæller stadig. Prøv, vil du være sådan? Nej. Giv det horn der, ikke? Det er som om, der er en, der bare sådan har en anden... OCD, men han bare skal gøre det der mindst en gang. Jamen, jeg tror, folk bliver glade for at vide det, Benny. Nå, spørgsmål nummer 3. Det er... Hvis du var en zombie, hvem ville du så bide? Jeg ville nok bide Benny, fordi han havde tids på. Tror jeg? Altså, hvis jeg ikke selv... Altså... Jeg ville nok bide Nuni, tror jeg. Jeg tror faktisk også, jeg bide Nuni. Du ser sådan en lille pelset lækker ind, altså. Så har vi sådan en zombie... Så det kunne også være sjovt at have en zombie-kanine. Zombie-kanine. Den er syg på den, altså. Den er syg hoved foran, så hvis man først skylder en zombie, så bliver han crazy, altså. Det er fuldstændig fucked i hovedet, altså. Får sådan nogle PMS og sådan sådan, ikke? Oh, shit. Spørgsmål nummer 4. Hvad vil din overlevelsesplan være? Altså, jeg tror, at den mest klassiske er at finde det nærmeste indkøbscenter. Flå alle dosermæren ud. Jeg vil nok bare blive nede i indkøbscenteret, fordi der kommer også andre mennesker hen, zombierne vil jo. Så højst sikkert også komme derhen, men i og med at mennesker ligesom er klogere, så vil alle mennesker rende ned og tænke, ja, vi kan få mad, og så kan vi stå sammen nede ved det lokale indkøbsmarked, og så når zombierne kommer, så er vi bare 10.000 mennesker dernede. Ja, vi skulle, men det er derfor, man ikke skulle være dernede, men man skulle gå dernede, og så skulle man tage alt dåsemaden, og alt sådan noget mad bare kan holde sig i evigheder, ikke? Og så vil jeg flygge ned til Holbæk Havn, så tage det første bedste båd, så bare skride ud, altså. Jeg tror nok, jeg vil finde en meget høj bygning, og så står på taget. Våben, det ved jeg ikke, det var nok svært. Der kan du ikke, du kan ikke stikke væk op fra en høj bygning, du kan ikke komme væk derfra, der først kommer zombier ned. Nej, men altså, du kan jo parkere dig op. Tag en du, båd, så kan det være over, så du kan også tage en båd, ja. Zombier jo ikke svømme. Dås med, og så båd, og så fiskestænger. Så bare fiskestænger, og så bare fiske. Og bo bare på båden, på evigt. Sagtens, ja. Nemt. Eller sejler væk fra, sejler til Sverige, hvor der ikke nogen zombier. Easy peasy, man, det kan vi sagtens, man, der har været før. Og så måske lære, hvordan man finder nogle bøger om, hvordan man, du ved, skinner dyr. Hvordan man... Ej, du har spillet Far Cry, så det ved jeg. Nå, selvfølgelig, du har spillet Far Cry, så du har rimelig meget erfaring. Jeg ved alt om at skinne dyr. Det er bare at stikke kniven i dem, og så bare tage kødet. Du har pænt styr på det, ja. Nu, nej, det er nej. Hvad vil du gøre, hvis dine forældre bliver til zombier? Jeg vil være glad.
Så jeg tror ikke, der vil være så meget at gøre. Jeg ved, at der ikke er så meget at gøre. Altså. Det går, det. Jeg vil have en halsbånd om den og ringe den fast i en sofa og fodre op den. Det er som man ser i zombiefilm og sådan noget der. Det er sgu ikke, altså. Der var ikke så meget at gøre at skyde dem. Ja, jeg havde skudt. Jeg skulle også selv, at vi ikke var zombier. Men det var en kur, så... Men det er så skyde dem, ikke? Vil du have, at der kommer en zombie-apocalypse? Nej, det har sgu så fint. Man kan ikke rigtig bestille for komplet af, hvis der går zombie-pisset. Altså, det har sgu, jeg har sgu ikke lige overskud til det, altså. Det gider jeg sgu ikke lige nu. Det magter jeg ikke, John. Jeg skal spille det mere DayZ, før jeg kan overskud. Ja, for det er sikkert, vi ved ikke noget om det. Ja. Nej. Fuck dig, fisk. Så. Men det var zombie apocalypse tagget, og så er det jo, vi skal... Skal lave en Armin? Vi skal lave en Armin? Nej, ikke Armin. Nå, okay. Helt, nu stinker der plads til. Stop nu. Stop nu. Stop nu. Hvad vi skal? Der skal vi vælge tre andre, men jeg ved faktisk ikke, hvem der er blevet tagget ellers. Vi skal så ikke bare tage de tre, som I udnævnte. P-Dog. Brian. Ja, Brian er jo blevet udnævnt med det. Altså tykke og P-Dog er vel ikke blevet udnævnt. Okay, vi gør sådan noget, klar? Vi tager P-Dog, Lukas Nielsen og Hyggen 76. Som så hedder Fluen 71, eller hvad fanden, jeg ved ikke, hvad det hedder. Ham der. Du ved godt, hvem vi mener, ikke? Hvorfor den hedder Fluen? Dine 47 kanaler. Håber jeg finder ud af den her, hvis I gjorde, så skulle gunke den, ikke? Altså, og vi ses i morgen tidlig, samme tid, samme sted. Gå ind og tjekke Spreadshirt ud for fede juletid. Der er begge den ud, altså. Begge vores Spreadshirt. Så må jeg have for at gøre det!